Det er ikke kun Noah på 2 år her, der har en hård nød at knække. Værsgo. For når hans dagplejer, Margit Nielsen, rykker indenfor og bytter legetøjskomfuret ud med et rigtigt, skal vi lave en krokodillekage? Så kan hun nemlig tydeligt mærke, at energikrisen den krasser. Godt alligevel. Det rammer os jo bare rigtig, rigtig bredt, fordi det er jo ikke bare lys og varme, der stiger. Det er jo alting, der stiger. Lige nu kan Margit Nielsen bruge sin brændeovn og en lille varmepumpe til at holde omkostningerne nede. Men det er langt fra alle, der kan det. Og det er ikke en mulighed bare at skrue ned for varmen. Det skal være sådan, at ungerne ikke bliver forkølet af at være her. Kvaliteten i forhold til børnene må ikke være dalende. Så kommer tigeren lige her med traktoren. Også madposten er begyndt at fylde meget for dagplejerne. Vi får jo ikke mere kroner og øre til at dække de ekstra udgifter, vi har på grund af dagplejen. Hvis man tænker vuggestue, børnehave, som har madordninger, de får deres udgifter dækket af kommunen. Det gør vi. Det er ikke kun Noah på 2 år her, der har en hård nød at knække. Værsgo. For når hans dagplejer, Margit Nielsen, rykker indenfor og bytter legetøjskomfuret ud med et rigtigt, skal vi lave en krokodillekage? Så kan hun nemlig tydeligt mærke, at energikrisen den krasser. Godt alligevel. Det rammer os jo bare rigtig, rigtig bredt, fordi det er jo ikke bare lys og varme, der stiger. Det er jo alting, der stiger. Lige nu kan Margit Nielsen bruge sin brændeovn og en lille varmepumpe til at holde omkostningerne nede. Men det er langt fra alle, der kan det. Og det er ikke en mulighed bare at skrue ned for varmen. Det skal være sådan, at ungerne ikke bliver forkølet af at være her. Kvaliteten i forhold til børnene må ikke være dalende. Så kommer tigeren lige her med traktoren. Også madposten er begyndt at fylde meget for dagplejerne. Vi får jo ikke mere kroner og øre til at dække de ekstra udgifter, vi har på grund af dagplejen. Hvis man tænker vuggestue, børnehave, som har madordninger, de får deres udgifter dækket af kommunen. Det gør vi ikke. Når man ikke kan spare på energi og mad, så æder omkostningerne sig ind på dagplejernes løn. Det fortæller Fælles Sælles repræsentant Karina Heis Andersen. Dagplejen skal jo i bund og grund have den samme løn, som de fik i starten af året, hvor der ikke var høj inflation, når de har betalt, hvad det koster at være dagplejer, og det gør de ikke lige nu. Og det er et generelt problem. Jeg har en del kolleger, der lige nu sidder og overvejer, om de skal fortsætte med, om de overhovedet har råd til at fortsætte med at være dagplejer. Skal vi hælde ud igen? Ja. Sådan. Det er en problematik, Margit Nielsen også har kunne mærke. Det, jeg har skåret ned på, det er jo først og fremmest det private forbrug. Men det er nødvendigt som dagplejer. Jeg synes jo, det er ærgerligt, at jeg er nødt til at undvære nogle ting sammen med min familie for at opretholde den standard, der skal være i dagplejen. Det gør mig ked af det. Det gør det. Margit Nielsen har tidligere kunne lægge lidt til side til en opsparing hver måned. Men sådan er det ikke længere. Den opsparing den bliver i dag mindre og mindre, fordi jeg er nødt til at tage fra den for at kunne opretholde den standard, som der selvfølgelig skal være i dagplejen, selvom alting er blevet dyrere. Derfor er der ifølge Margit Nielsen brug for både en akut hjælp og en langsigtet løsning. Regeringen begynder ind og tænke, at vores fradrag skal øges, og det er ikke bare 5%. Det er mere end det.